Nej. Hej og velkommen. I dag vil vi lave en mel, tandpasta og vand channels. Vi kigger lige på det. Vand, tandpasta, mel challenge. Okay, vi starter med at tage lidt vand. Og synker det så. Ja. Så tager vi lidt en skefuld mel. Jeg tror, jeg starter med tandpasta. Nej, jeg skal lade være med at grine. Jeg tager lige en tandpasta. Hvad for en ske har I ikke brugt af dem? Har I ikke brugt den her? Har I brugt den Det her? ved jeg ikke. Jeg skal have noget tandpasta. Ej, hvorfor? Og så er der også noget, skal jeg finde dig. Kong og ungøl. Jeg tager lige lidt mere. Det smager stadigvæk af mel. Ja. Ikke hvad jeg har gang i. Det er så stærkt. Okay, jeg tager. Okay. Cut. Vi er færdige. Okay, nu skal vi se den, Emma. Vi kan ikke slukke kameraet. Han filmer stadigvæk. Vi kan ikke slukke det. Vi kan ikke slukke kameraet. Vi kan ikke slukke kameraet. Jeg kan ikke stoppe kameraet. Den filmer stadigvæk. Okay, vi tager bare noget her. Så smører vi det ind. Jeg smører det ind. Okay. Jeg smører det rundt om mine læber. Nej. Jeg smører det her tandpasta rundt om mine læber. Fordi du skal ligesom mig, jeg putte tandpasta og så mel ind i. Det har jeg gjort. Nej, du har ikke puttet mel i og tandpasta samtidig. Prøv Lav på mig, at det ikke fint.